I said they come to Inu and meet your little brothers i dag. Skal vi altså vise resten af flyene? Og I kender sikkert vores første video, som hedder Flyskabet. Men vi skal altså vise resten. Og vi har ej, jeg er lige ved at se videoer, men... Ej, altså. Vi har nogle jetjæger. Ja, og vi har jo også... Så har vi en... Emirates, lige og her. Og en Norwegian. Dem, som vi har vist, lægger vi her, lige herover til siden, og så lægger vi den derover bagefter. Og så har vi en rumflyver og en Airbus 3800. Ja, det er en gammel United. 2001. Og så har vi en Qantas fra Australien. Det er jo gal, mand. Det ligger langt væk. Og her har vi en Airflot. Og en KLM fra Holland. Og så Airflotten, den er fra Rusland. Det er imod Ukraine. Dun. Så har vi flere jetjæger. Ja, og de kan noget. De kan. Og vi har også en Air Canada. Helt fra Canada. Men det er et rejsefly. Den kan man tage ned til Grækenland. Og ned i det varme land. Så er en Korean Air fra Korea. Ej, det minder mig om, at jeg kan tale koreansk. Ej, jeg kan ikke tale koreansk. Aboy, doy, gay, go, gay. Og den er fra flyvekrigen. Så har vi en British Airways. Vi har en British Airways. Og så er den sidste flyver. Det er Thomas Cook. Thomas Cookie. Og I må give den her video et like og abonnere til vores kanal, fordi vi har nemlig kun 12. Nå, men vi ses til næste video. Husk at like, subscribe og abonnere til vores kanal. Vi ses! Og så er det på panden. Det er min hånd, der kommer frem.